Hej og velkommen tilbage til Mere Glæde og Mindre Overspisning TV. I den her uge vil jeg gerne snakke lidt om, hvad en af de største og faktisk ofte mest oversete årsager til overspisning i virkeligheden er. Og det lyder måske en smule paradoksalt, men en af de største årsager til overspisning, det er faktisk i virkeligheden vægtbekymringer og et negativt kropsbillede og frygten for at tage på. Vægtbekymringer og det at ville leve op til et bestemt kropsideal, det handler jo i virkeligheden ofte om frygten for ikke at være god nok. Og mad er jo, som vi ved, ganske afgørende for, hvor meget vi vejer. Så når vi bekymrer os alt for meget om vores vægt, så kommer det ofte til at lægge sådan et unaturligt, følelsesmæssigt pres på vores forhold til mad. Og på den måde, så bliver mad måske pludselig ikke bare noget, vi sådan nyder, når vi har lyst til det og behov for det, men det bliver pludselig noget, som måske faktisk i virkeligheden bliver afgørende for, om vi føler os gode nok eller ej. Og det er jo så her, den onde spiral ofte går i gang, for det er jo her, vi så begynder at blive besat af mad og er at ville kontrollere mad. Og når vi bliver besat af mad og vil kontrollere mad, så bliver vi mere perfektionistiske omkring mad. Måske får vi netop den her sort-hvid eller alt eller intet mentalitet omkring mad. Og så begynder vi måske at sætte en masse restriktioner og føle skyld og skam omkring vores spisning. Og når vi sætter restriktioner og har skyld og skam omkring vores spisning, så er der så tit bare et spørgsmål om tid, før at presset bliver for stort, og trængen til overspisning bliver for stor, og vi ikke kan bruge viljestyrke til at stride imod længere. Og så er det måske i virkeligheden der, du kommer til at overspise helt uhæmmet, og måske fuldstændig næsten på autopilot, fordi du føler al den her skyld og skam omkring det. Og når vi så har overspist, jamen, så er det jo ofte med til at fremprovokere endnu mere frygt omkring vægt, og så kommer der flere restriktioner, mere skyld og skam, og så fortsætter den her onde spiral tit på den måde. Så det hele hænger altså virkelig sammen. Og det er selv gået mere og mere op for mig gennem årene, hvor meget det her med vægtbekymringer i virkeligheden har været med til at fremprovokere overspisning for mig, og været med til at give mig det her ubalancerede forhold til mad. Og jeg har virkelig kunne mærke, hvordan jeg sådan gradvist efterhånden, som jeg har lært at give slip på vægtbekymringer og slippe det her behov for at skulle leve op til nogle kropsidealer, jo mere har mad bare kunne være noget, som er et positivt og nydelsesfuldt indslag i min hverdag. Og jo mere har jeg kunne slippe den her sådan tunge følelsesmæssige energi omkring mad. Og bare lade mit forhold til mad være naturligt. Bare lytte til, hvad min krop har behov for, og respektere den signaler og spise ud fra det. Så at slippe vægtbekymringer har i virkeligheden gjort det meget nemmere for mig at spise balanceret og slippe for overspisning. Og det er altså ikke kun sådan mine egne personlige erfaringer, jeg baserer det her på, for jeg ser det altså tit hos mange af mine klienter. Når jeg spørger mine klienter indimellem, om de har haft nogle episoder eller perioder i sit liv, hvor det her med, hvor deres forhold til mad har været mere balanceret og meget mindre anstrengt, og hvor det bare er kommet naturligt for dem at spise efter deres kropssignaler, så er det for eksempel tit for kvinder, hører jeg tit, at de nævner, jamen, da jeg var gravid, eller de gange jeg har været gravid, jamen, der har det faktisk været nemmere bare at spise balanceret og lytte til min krop. Og der er også mange, der nævner perioder, hvor de har været ude at rejse, eller hvor de har været forelskede, eller hvor der på en eller anden måde er noget andet, der har ligesom optaget deres opmærksomhed. Og det som de her perioder, når jeg så spørger endnu mere ind til det de her perioder tit har til fælles, det er netop, at der har været meget mindre fokus på vægt og meget mindre bekymring omkring krop og vægt. Så du kan måske også selv prøve at overveje, om du har haft nogle perioder i dit liv, hvis du tænker tilbage, eller der er nogle særlige situationer, episoder, hvor det med at spise efter dine krops naturlige signaler og stoppe, når du har fået nok, var meget mere naturligt og uanstrengt og nemt for dig. Og prøv så lige at overveje, om det måske også hænger sammen med, at det har været perioder, hvor du har bekymret dig meget mindre om din vægt. Og måske tænker du lige nu, jamen hvis jeg stopper med at have min krop og bekymrer mig så meget om min vægt, så vil jeg jo bare komme til at tage mere på.
Men alt erfaring og al viden, jeg har, siger altså, at det tit er det stik modsatte. Følelsesmæssig overspisning, det er altså næsten altid et sikkert resultat af at hade din krop. Så jo mere du giver slip på at ville kontrollere din vægt, jo nemmere bliver det altså for dig at balancere din spisning og i virkeligheden også din vægt. Og det er ikke altid så nemt at fornemme den der direkte kobling mellem kropshad og overspisning. Men jeg er altså ret sikker på, at hvis du sådan prøver at sætte enderne sammen, så vil du et eller andet sted, så vil du gå op for dig, at der faktisk er en sammenhæng. Og måske er det ikke altid vægtbekymringer og et negativt kropsbillede, der starter din træng til overspisning. Der er jo mange årsager til overspisning. Nogle gange kan det også være, at det er fordi du dulmer nogle følelsesmæssige oplevelser, eller forsøger at kompensere for nogle følelsesmæssige behov. Men jeg ved bare at med sikkerhed, at hvis det så bliver kombineret med frygt for at tage på, eller vægtbekymringer, så er det helt sikkert i hvert fald noget, der tit måske er med til at forværre din overspisning. Så i kommentarfeltet her nedenfor, kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig at høre fra dig. Genkender du den her kobling mellem kropshad og overspisning? Er der nogle, kan du pege på nogle særlige episoder, eller situationer, eller tidspunkter i dit liv, hvor du kunne se den her klare kobling mellem, at når du slipper dine bekymringer omkring vægt, så er det altså nemmere at have et naturligt forhold til mad. Jeg synes, det kunne være rigtig spændende at høre, om du har nogle oplevelser med det, og hvordan din oplevelse er omkring det. Og hvis du kunne lide den her video, så er du som altid meget velkommen til at give den et lille like, eller måske dele den med dine venner. Jeg vil i hvert fald sætte stor pris på at få en eller anden reaktion fra dig. Tak fordi du så med på den her uges episode af Mere Glæde og Mindre Overspisning TV, og pas nu rigtig godt på dig selv, til vi ses igen. Kunne du tænke dig at få støtte til at lære at elske din krop, som den er, så læs mere om mit e-kursus, Et positivt kropsbillede på 30 dage, ved at klikke på linket oppe i venstre hjørne.